Så er det Janni Carstens igen. Der er noget om snakken, der skal hældes bajer i nakken ude på bakken. Mor, han er min gang kendt en kranmand. Det var da lige godt pokkers! Så tror jeg, mor, hun trænger til en lille forfriskning nu, Christina Musen. Jeg siger gul på dumle! Nej, kom så! Kom så! Jamen, standsæt den ikke ud for en dumle. Nej. Nå. Ved du, hvad der går på? Jamen, man skal vel få pokker, der skyer noget ned. Ja, du skal skyde hele den røde flyver ned, så skulle der meget gerne være en bamse der. Helt den røde flyver? Ja, det er lang tid siden, mor, hun har fat i sådan en her. Hvad så, de fæsvin? Så skal du kraft ind og få lagt blokken på ylden, da så kan du lære det, kan du ikke at tage ved en fuld dame. Sådan, Poul. Når man kommer fuld hjem og siger, man ikke vil, så vil man ikke, det vil man ikke. Tror du ikke, vi skulle finde os en lille sodavand til Christina Musen, og så måske en enkelt lille bitte kop øl til mor? Som et herude, ikke? Der er mit mor. En rigtig, rigtig stor og stærk slagtermester. Nu skal jeg da røbe det hele, ikke? Men han kunne fandme smøre pålæg. Det endte lidt skidt og dårligt, men det var nok også min egen skyld. Hej. Hej. Tusind tak skal du have. Meget fornemt. Man skal huske at nye sådan en pilsner her. Man kan aldrig vide, hvornår det er en sidste. Ja, så er I klar til at få en røvfuld, drenge. Nu skal vi se her. Vi gør det på den her smuk? Skal de bare... Nej! Så skal du også have dem på, ikke? Ved du hvad, fræk fyr, det der? Ved du hvad, den gemmer vi to til senere. Nej, nej, Poul, jeg er ikke nogen maskine, jo. Det er også dejligt at være på bakken, når man kan hælde bajer i nakken. Hej! Du får ikke noget, din frækker, der. Nå, jeg har engang, Christina Musen, jeg har mødt en mand, ikke? Der sagde vi hernede på Skovkronen og hyggede os. Så kom der sådan en dejlig, stærk vejarbejder med hen, satte sig foran, og så sagde han... Så går han der og fletter med sin pariserrøv, og han går... Ej, hold kæft, mand. Ved du hvad? Det ender galt, det der. Ja, nu ved jeg lidt om det, fordi det ender galt, men det, jeg ved da godt, hvad der sker, når han først kommer hjem. Jeg er i hvert fald faldet ned trappen og gået ind i skabsdøren og dørkarm og slået fod og knæ og hoft og lår. Og... Jeg kan ikke få børn mere, Christina Musen. Det kan mor ikke. Mor faldt bare. Nu skal mor lige have en lille ting. Hej, ballonmand. Hej, hej. Se, hvis de kan sætte den fast der. Hvor er ham pære, det hvide svin? Hej, hej, jeg er godt nok også ved at være godt træt af det.